Goddag, og tak fordi du har stillet ind på vores program i dag. Det er programmet Et ord til eftertanke. Jeg hedder Peter Skov. Jeg kommer fra Ringkøbing i Jylland, her i Danmark. Og jeg ønsker at fokusere ind i dag på et emne, som hedder tilgivelse. Hvad er tilgivelse for noget? Er det vigtigt? Er det noget, vi kan bruge til noget i dag, tilgivelse? Er det nødvendigt? Eller skal vi bare lade det ligge? Og selvfølgelig fokuserer jeg ind på det, fordi jeg tror faktisk, det er meget vigtigt for at få det godt. Og jeg tror på, at Gud han ønsker, at vi skal have det godt. Vi skal have det godt med vores medmennesker. Vi skal have det rigtig godt i det hele taget. Og grunden til, at du er stillet ind på det her program, jeg ved ikke, hvad det er. Men der står i Bibelen, at Gud han belønner dem, som helhjertet søger ham. Og jeg tror på, at måske er en af grundene til, at du er stillet ind på det her program, det er fordi, at du ønsker at finde Gud, eller at du allerede tror på ham, og du ønsker at lære ham at kende endnu bedre. Og jeg håber, at det her program bliver til hjælp for dig, uanset hvor du er. Det kan også være, at du er stillet ind helt tilfældigt. Og så tror jeg ikke, det er helt tilfældigt alligevel, for jeg ved, at Gud han har et ord til dig. Han har noget vigtigt, han gerne vil sige til dig. Som sagt, så vil jeg dele noget med hensyn til tilgivelse i dag. Det kan være, at du kender den her følelse af vrede, som nogle gange kan komme op i en skuffelse, en sorg måske endda, en meget dyb sårethed, som kan sidde i dig, og som kan komme op i dig, fordi at der er nogen, der gør noget imod dig, som er forkert. Nogen, der måske bagtaler dig. Nogen, der måske har været fysisk voldelig imod dig. Nogen, der har kørt psykisk terror på dig. Der kan være mange ting. Nogen, der har løjet over for dig. Mange forskellige ting kan der være sket. Vi har alle sammen oplevet meget trælse episoder, trælse ting i vores liv. Mennesker har gjort noget imod os, som de ikke skulle have gjort. Som var forkert. Som har såret og skuffet os. Det kan skyldes mange forskellige ting, hvorfor det er sket. Men det er sket, og det har såret dig. Man er blevet uretfærdigt behandlet. Jeg har selv oplevet en gang at blive bagtalt. Og det var måske en af de værste oplevelser i mit liv. Jeg har oplevet mange trælse ting, men det her det var i hvert fald en af topoplevelser. Noget af det værste, jeg har oplevet. Det var nogen, som jeg kendte rigtig godt og havde været sammen med i lang tid. Og så vidste jeg godt, at vores forhold ikke var så godt. Og det, der så skete, det var, at jeg hørte de her mennesker snakke om mig til nogle andre, som jeg holdt rigtig meget af. Og de snakkede enormt negativt om mig. Og de vidste ikke, at jeg var der. Jeg var derinde i et tilstødende rum, og de vidste ikke, at jeg kunne høre det, og jeg var der og hørte hele den negative samtale, altså bagtalelse, om mig. Og det sårede mig simpelthen så dybt. Jeg var så ked af det, og jeg var så vred på dem, og så skuffet over dem, at de havde gjort det her mod mig. Og jeg blev virkelig bitter. Jeg begyndte virkelig, og jeg var virkelig vred på dem, og meget såret. Så jeg talte negativt om dem bagefter, og jeg var ikke venlig imod dem. Og spørgsmålet er så, skal man tilgive? Er det godt, eller er det forkert? Hvad er tilgivelse i det hele taget? Det er jo ret vigtigt at vide, hvad er tilgivelse, før man siger, ja, du skal bare tilgive. Fordi det er vigtigt med en definition, fordi ellers så er det nok ikke en god idé at tilgive, hvis det er en forkert definition. Hvis bare man for eksempel, hvis tilgivelse det nu var, tilgivelse det er det samme som, hvis nu vi siger, det var det, at du bare siger, det er okay, de skal bare gøre det, de har gjort. Det er jo ikke tilgivelse. Det er i hvert fald ikke den form for tilgivelse, som Bibelen beskriver, som Gud beskriver. Hvad er tilgivelse så? I Bibelen, der står der rigtig mange gode ting om tilgivelse. Utrolig meget. En af grundlagene for hele den kristne tro, det er faktisk tilgivelse. Så lad os prøve at læse for eksempel i Romerne 12:17. Der står der nogle utrolig kloge ord om tilgivelse, som har meget at gøre også med Gud i hele det her med tilgivelse. Hvor kommer han ind i billedet? Og det er et rigtig godt sted, som jeg vil læse op nu her. Der står, gengæld ingen ondt med ondt. Tænk på, hvad der er rigtigt over for alle mennesker. Hold fred med alle mennesker, om det er muligt, så vidt det står til jer.
Tag ikke retten i egen hånd, mine kære, men giv plads for Guds vrede. For som der står skrevet, hævnen tilhører mig, jeg vil gengælde, siger Herren. Men hvis din fjende er sulten, så giv ham noget at spise. Hvis han er tørstig, så giv ham noget at drikke. For gør du det, samler du glødende kul på hans hoved. Lad dig ikke overvinde af det onde, men overvind det onde med det gode. Og her er det meget vigtigt for mig at sige, at hvis folk har gjort noget ondt over for dig, jamen så er det vigtigt at sige, jeg vil ikke gøre ondt over for dem. Jeg vil ikke gengælde det, de har gjort. Hvis nu de har slået dig, jamen så drejer det sig ikke om at hårdt at slå dem tilbage. Det drejer sig om at sige, jeg vil ikke gøre ondt mod dem. Jeg vil gøre godt mod dem. Og jeg vil lade det være op til Gud, om de skal have en straf for det, de har gjort. Det kræver selvfølgelig tillid til Gud, at han eksisterer, han er der. Og hvis ikke du har den tillid til, at han eksisterer, han er der, han er med, så er det klart, at det her det vil ikke relatere til dig specielt meget. Men senere i programmet, hvis du godt kunne tænke dig at arbejde sammen med Gud og lære ham at kende, så vil jeg give dig en mulighed for det. Og jeg vil sådan opfordre dig og opmuntre dig til at gøre det. Det er ikke tilfældigt, at du er stillet ind på det her program i dag. Det tror jeg ikke. Gud, han ønsker at komme i kontakt med dig. Han ønsker at tale til dit hjerte, tale ind i dit liv. Han er for dig og med dig, og han ønsker, at du bliver en overvinder, en der vinder i livet. Jeg lærte af en god ven om tilgivelse, og hele det her episode, som jeg fortalte lige før, den skete, før jeg blev en personlig kristen. Den skete på et tidspunkt, hvor jeg havde det godt og så videre, men der var en ven, som kendte meget til det med tilgivelse, som fortalte mig om det her. Og først så ville jeg ikke. Jeg ville ikke tage kontakt med de her folk. Jeg ville ikke gøre noget. Jeg ville bare ligesom, de kunne bare ligesom passe sig selv. Men han opmuntrede mig til det og hjalp mig til at se, at tilgivelse det er vigtigt. Det er noget, man gør. Ikke bare for deres skyld, men faktisk mestendels for sin egen skyld. Og også i virkeligheden i sidste ende for ens eget forhold til Gud. Og det, der skete, det var så, at jeg begyndte at arbejde med det her, tænke over det. Jamen, det er vist rigtigt nok. Jeg bør egentlig tilgive dem og bare lade det være. Fordi jeg kan egentlig godt mærke, at der kører negative tanker rundt i mit hoved. Jeg er egentlig bundet til fortiden. Jeg er egentlig bundet fast i noget, som er sket en gang og som er negativt, men som jeg jo ikke kan ændre nu. Det er umuligt at ændre noget af det, der er sket i fortiden. Det eneste, vi kan ændre, det er vores nutid. Og hvis vi ændrer vores nutid, så vil vores fremtid også blive meget bedre. Så vær med til at arbejde på, at din nutid den bliver god. Din fortid kan du ikke ændre, men du kan give slip på din fortid. Du kan give slip på de negative ting, der er sket, sådan at du kan blive fri for, at fortiden, som du ikke kan ændre, den hindrer dig i at få en god fremtid. Vælg at give slip på de ting. Vælg at arbejde med tingene og give slip. Sige, jeg vil ikke lade det her hindre mig i at få et godt liv nu. Men jeg valgte også at give slip på det her. Jeg valgte at give helt slip og sige, okay, jeg vil ikke køre videre i det her. Jeg er også godt klar over, at jeg også gjorde nogle ting, der ikke var så smart. Jeg gør ikke alting perfekt, det gør jeg stadigvæk ikke i dag. Men jeg oplevede bare, da jeg gjorde det og gav slip på den her negativitet, den her vrede, det her had, jeg havde til den her gruppe mennesker, der oplevede jeg bare ligesom om, jeg anede det ikke selv, men det var ligesom om, at jeg før havde været ligesom bøjet forover, været bøjet sammen, og ikke gik rettet helt op. Men da jeg gav slip på det her, der var det ligesom om, jeg kom helt op, jeg rettede mig op, fik ligesom en helhed i mit indre, som jeg ikke havde haft før. Og jeg anede ikke engang, at der var en krumhed, eller der var en nedbøjethed, eller der var noget, der ligesom holdt mig nede. Men I kan tro, det hjalp mig. Det hjalp mig virkelig at få tilgivet og givet slip på de der ting. Wow. Og selvom jeg ikke var en kristen dengang jeg tilgav, så lærte jeg noget om tilgivelse, som er så vigtigt, fordi at det drog mig også tættere på den kristne tro dengang. At vide, at Gud han ønsker at tilgive os det, vi har gjort forkert over for ham, over for hans kærlige bud. Jamen, Gud han ønsker virkelig at tilgive os. Faktisk så er det sådan, at statistisk så er det bevist, at folk, der går rundt med bitterhed, had og negativitet, mangel på tilgivelse, de bliver mere syge, både psykisk og fysisk, end andre mennesker.
Og det er jo fascinerende. Det passer jo meget godt sammen med det, som der står i Bibelen om det. Og det, som der egentlig er almen logik, som jeg lige fortalte før, at hvis man ikke giver slip på fortiden, de negative ting i fortiden, jamen så vil de negative ting i fortiden blive ved med at præge ens nutid, og blive ved med at køre med ind i ens fremtid. Og det, man kan ikke lave dem om, men man kan give slip på dem og sige, jeg vil ikke fokusere på det mere. Jeg vil vælge at kigge opad mod de nye muligheder, som jeg har. Jeg vil vælge at kigge opad mod Gud. Nu er jeg ved at komme til vejs ende. Lad mig først bede for, at det her med negativitet og depression, at du må få styrke fra Gud til at komme videre. Kære Jesus, jeg beder dig om, at enhver, som hører det her program, ser det her program, hører min stemme nu. Jeg beder dig om, at de må få styrke til at give slip på fortiden og komme videre med deres liv, sådan at den negative del af deres fortid ikke må præge deres fremtid med dens negativitet. Tak, Jesus, fordi at du hjælper og styrker enhver, som ser det her, til at tilgive. Amen. Så vil jeg også sige, at Gud han ønsker at komme ind i et rigtigt forhold til dig. Han har faktisk allerede tilgivet dig. Vidste du godt det? Han er ikke negativ over for dig. Han elsker dig. Men du må tage imod hans tilgivelse, fordi fakta er, at vi har gjort ting, som ikke har været gode hele vejen igennem hele vores liv. Og det ønsker Gud, og det er et problem. Det er et problem, der ligger mellem Gud og dig. Og vi har bare brug for at komme ind i et forhold til Gud og opleve hans kærlighed og hans tilgivelse og hans hjælp hver eneste dag. Gud han ønsker at hjælpe dig. Så hvis du ikke kender Gud gennem Jesus Kristus, hans søn, så åbn dit hjerte op for ham nu og bed den her bøn sammen med mig. Og på den måde, der sætter du Jesus som nummer et i dit liv, og du giver ham førstepladsen. Åbn dit hjerte op for ham nu. Og luk dine øjne og bed efter mig. Kære Jesus, kom ind i mit hjerte. Tilgiv mig for det, som jeg har gjort forkert mod dig. Jeg vil leve for dig nu. Tak fordi du elsker mig. Jeg takker dig, fordi du har hørt min bøn. Amen. Til sidst vil jeg bede kort. Hvis der er, du er syg, har smerter et eller andet sted i dit legeme, så tag og læg din hånd det sted, hvor du har ondt. Hvis det er din albu, så læg din hånd på din albu. Hvis det er din ryg, så læg hånden på din ryg. Så vil jeg bede for dig om, at du bliver helbredt. Er du klar? Har du lagt hånden der, hvor det går ondt? Eller der, hvor du er syg, så vær klar til at blive helbredt nu. Kære Jesus, jeg beder dig om, at du kommer over alle dem, som ser det her program lige nu. Alle, som har lagt hånden på det sted, hvor de er syge. Og i Jesu navn, så befaler jeg, at smerterne skal forsvinde nu. Jeg takker dig, Jesus, for helbredelse, og din kraft må komme over enhver, som ser det her program. Jeg beder dig om, at du berører smerterne og fjerner enhver smerte, fjerner enhver sygdom i Jesu navn. Jeg befaler svulster, jeg befaler smerter i nakker, skuldre, ryg, forsvind nu i Jesu navn. Jeg beder dig om lægedom fra himlen nu, Jesus, i dit mægtige navn. Amen. Gud velsign jer, Gud elsker jer. Og tak fordi du så det her program. Vi ses igen en anden gang.